Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Belzac Metropole. Her er en super lækker taske, lavet i en meget lækker skind i den her flotte arme grønne farve. God detalje med de brune stykker skind, der er sat rundt omkring på tasken. Det er en god flad model, hvis vi ser den her fra siden, men den er også ret dyb nede i bunden, så den kan altså rumme en masse inde i tasken. På bagsiden er der en stor lynlåslomme, der går hele vejen ned her. Og for at komme ind i tasken, åbner man med lynlås i toppen. Meget stort rummeligt rum her med flot stribet for. I den ene side er der to lommer til småting, og den anden side er der en stor lynlåslomme. Tasken har langt regulerbar skulderrem, så man kan have hænderne fri. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.